Jeg prøver lige en gang til. Fordi den her mikrofon, den er åbenbart ikke særlig skarp. Men jeg vil faktisk lige fortælle et lille ekstra afsnit i min lille bog her. The Mirrorland. Måske skal jeg tale lidt højere. Sidste forsøg i aften, den 17. oktober. Det hedder Det Hemmelige Spejl. Spejlet, hvor i min egen virkelighed reflekteres. Fordi det kun er mig, der kender den. Uanset hvor langhårede og hårdarbejdende researchere, der blev sat til at stykke min virkelighed sammen. Mine efterladenskaber. Sammen til noget, der blot lignede et plagiat af den virkelighed, jeg egentlig oplever og bevæger mig rundt i. Ja, så vil det kun blive en tilsnigelse, et forsøg på en rekonstruktion, der kun vil opnå status som værende et halvhjertet forsøg. I kan bare prøve. Men et godt råd skal lyde: opgiv på forhånd. Fordi det er kun mig, der kender min virkelighed. Der kender alle svarene, alle tankerne, alle hensigter bag mine handlinger og gerninger. Og ja, det pudsige er, at det kunne alle og enhver sige om deres liv også. Og heldigvis for det.